YouTube, Brian, han skal nok hjælpe dig. Hej. I dag skal vi snakke lidt om nogle lidt vanskeligere spørgsmål. Et af de spørgsmål, jeg har fået, det er, hvordan man sådan ligesom får flere subscribers end, du ved, end et par stykker. Og det er lidt svært, fordi der er ikke sådan en hvad skal man sige, der er ikke en eller anden hemmelig kode, jeg lige kan gå ind og sige, prøv at se, nu skal I se her. Så går man bare ind i sin video, og så klikker man på redigere oplysninger. Og så ned i tag skriver man, gain subscribers. Sådan fungerer det jo ikke. Desværre, det ville være fedt, hvis det gjorde. Men desværre er livet bare ikke så nemt. Hvis du vil have flere subscribers end det du har, så er det godt, at du skal overveje, om YouTube er noget for dig. Fordi du skal ikke lave dine videoer på YouTube for at få subscribers. Du skal lave dem, fordi du synes, det er fedt at lave, og fordi du har det sjovt med det. Fordi så får du subscribers. Fordi hvis det du laver er noget du er vild med at lave, og noget du synes er sjovt at lave, så vil folk kunne mærke energien i det, og de vil blive glade for at se det, og derfor vil de helt automatisk ville se mere, og derfor subscriber de. Næste spørgsmål var, hvordan sletter man et videosvar? Og nu kan I se, vi kan tage to muligheder her. Den ene er, jeg har fået nogle videosvar på den her. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan finde ud af at slette de her videosvar, men... Nu bare lige starte med at skrue helt ned og sådan der. Jeg tror det er noget med, altså hvis det er video på ens egen video, så burde man kunne, hvad er det her? Bum bum bum, nej. Det kan jeg ikke. Så prøv at gå i indbakken en gang og se videosvar der. Nej, det kan vi heller ikke. Så må vi kigge lidt. Bum bum. Jeg ved ikke, vi kan se det inde på videoens side her. Hvis jeg nu lige hopper ind og siger, redigere oplysninger. Lad os prøve at kigge på den. Jeg aner ikke, hvad det er, jeg laver lige her. Lige nu der prøver jeg mig bare frem, faktisk. Man kan jo sige, nej, tillad ikke videosvar, så får man ikke nogen videosvar på sine videoer. Altså, jeg er ikke helt 100 på, hvordan man, om jeg kan gå ind og slette et videosvar til den. Det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Men hvis nu jeg har lavet et videosvar, lad os finde en video. Lad os sige, at jeg gerne vil lave det her som et videosvar, hvordan fungerer YouTube, til, lad os se, til Tyson OA's Minecraft Transport, står der, using a little mod. Så går jeg ind her, trykker på opret videosvar. Det mener jeg faktisk, vi har snakket om. Vi tager lige... Vi tager det lige forfra, for en sikkerheds skyld. Så går vi ind, så klikker vi på opret videosvar. Hvordan fungerer YouTube? Brug den valgte video. Når så den er smidt op, så kan vi ikke bare fjerne den igen. Det så vi jo lige, for vi kan ikke engang fjerne den på vores egen kanal. Det vi kan gøre, det er, hvis vi synes, at videoen var så træls, så vi er nederen over, vi har brugt den videosvar, så kan vi gå ind og sige bum, bum, bum. Det er en måde at gøre det på. Ja, jeg ved ikke. Altså, det er jo... Man kan diskutere, om det er smart at gøre det på den måde der, men det er i hvert fald en måde at gøre det på. Jeg ved ikke, om det er den bedste. Jeg vil selvfølgelig ikke slette den video der. Så har jeg fået et spørgsmål, der hedder, hvordan sætter man billedet ind på sin profil? Altså, jeg går ud fra, det er profilbilledet, vi snakker lige nu. Altså det her. Du går i dit kanalnavn, indstillinger, og så popper du lige ind på oversigten, så siger du skift. Skift billede. Og så smider du billedet. Du kan også vælge at bruge et stillbillede fra en af de videoer, du har uploadet. Men, altså, jeg vil klart anbefale, at man bruger et billede, man uploader. Og hvad har vi?
Man får, der står det, alting står her, du kan uploade JPG, ikke animeret GIF, BPM eller PNG-fil. Du må ikke uploade billeder, der indeholder berømtheder, nøgenhed, grafik eller ophavsretsligt beskyttede billeder. Du opnår det bedste resultat, hvis du uploader billede på 8x800 pixels, altså 800x800 pixels. Det er et forholdsvis stort billede, men det giver god kvalitet. Den maksimale filstørrelse er 2 MB. Det er så skal man sidde og finpudse i sin, i sit billedredigeringsprogram, hvordan man gør det og så videre, hvordan man sørger for at man ikke overskrider de 2 megabyte. Men med et 800x800 billede, så burde man ikke ramme de 2 megabyte, så det burde være til. Altså det er i hvert fald den smarteste måde at gøre det på. Og så er jeg blevet spurgt, hvordan man laver links på sin forside, altså hvordan man laver den der, ligesom jeg har på min kanal forside, hvor der står kanaler der bør tjekkes ud. Det gør man faktisk, man skulle tro man gjorde det hernede. Det gør man ikke. Man gør det her i moduler. Man er inde på sin egen kanal forside, min kanal. Og så kan man vælge, om man vil vise, hvem man abonnerer på. Man kan lave en Ask Your Audience, Respond and Vote. Den kunne vi godt prøve at smide på et tidspunkt. Man kan lave en moderator, hvor folk kan stille spørgsmål, og så kan andre folk stemme på dem osv. Man kan vælge, om man vil vise abonnenter, altså de folk, der er subscriber til en selv. Begivenhedsdato, det er noget, man kan sætte ind. Seneste aktivitet, det kan man godt vælge her med. Altså jeg har taget alting fra undtagen subscribers, kommentarer og andre kanaler. Fordi jeg synes, alt det andet er ligegyldigt. Altså, det er ikke noget, vi behøver. Jeg kunne godt smide en moderator på, eller en Ask Your Audience på et tidspunkt, men nu ser vi lige på det. Men i hvert fald, så den boks, der er tale om, med hensyn til at have links på sin forside, det er den her andre kanaler. Så den klikker man, sætter man flueben i, trykker gennem ændringer. Nu annullerer vi bare, fordi jeg har den jo på. Og så gør man det, at så får man en, den hedder bare andre kanaler til at starte med som default. Den kan man lave om på ved at man trykker redigere, og så kalder man den, hvad man nu lige har lyst til. Hvis vi vil tilføje et navn her, en kanal vi gerne vil have vist, jamen vi kunne for eksempel tilføje den gruppe jeg er med i, hvor vi laver rap. Der kan vi tilføje den kanal, og så sige gennem ændringer. Så skal vi lige opdatere siden. Og bum, så er vi lige der. Og så kan man klikke på den, bum, så kommer man ind på Accepts YouTube-kanal. Og I kan se, det går ikke så fantastisk hurtigt med subscribers der. Men det er fordi, vi laver video, der henvender sig til et meget snævert publikum. Og det er ikke, det er også en del af svaret på den der med, hvordan får man flere subscribers. Hvis du laver noget, som ikke henvender sig til særlig mange, så er det jo klart, så er der ikke særlig mange, der vil subscribe. Altså, subscribe, det er jo lidt svært at sige. Hvorfor var det så svært at sige? Det ved jeg ikke. Nå, i øvrigt vil jeg lige sige tillykke til Prima Luxus, min vidunderlige kæreste, fordi hun har nået 311 subscribers på ingen tid. Jeg synes, det er så flot. Altså, vildt flot. Og jeg selv rundet 1100 subs nu. Og det er altså ikke mere end nogle dage siden, jeg ramte 1000, og jeg fatter det slet ikke. Men jeg er så taknemmelig, altså vildt taknemmelig for det. Det var ikke det, vi snakkede om. Nu skal vi videre. Ej, hvor sjovt, det er ligesom at se sig selv. Eller, et spørgsmål, jeg også har fået, var, hvordan uploadede du en video til YouTube? Og I må undskylde, jeg griner lidt. Men, altså, jeg ved ikke. Jeg kan næsten ikke forestille mig, hvad man måtte skulle gøre. Jeg ved snart ikke. Måske tryk på upload. Og så tryk på upload. Og så vælger man den video. Jeg har noget Voxatron, som jeg vil have smidt ud på et tidspunkt. Lad os nu bare lege, at jeg vil uploade den lige nu. Så dobbeltklikker på den. Så kalder du den, det den nu skal hedde. Vi kan kalde den, Brian spiller Voxatron. Oh. Ja, det er flot. Det er ret vigtigt, at man staver rigtigt her, fordi det er det, som folk ser. Det er også en ting, der gør, at man får flere subscribers. Hvis tingene bare ser nice ud, det fungerer, det kan folk godt lide at se på. Så skriver man en beskrivelse, hvor I kan lige så godt svare på, altså når I uploader en video, så svar på de spørgsmål, I ved kommer. Hvad optager du med? Hvad, du ved, det ene og det andet osv. Jeg har tænkt mig at lave en FAQ-video, som jeg bare kan sende til folk, når de stiller spørgsmål, som jeg har svaret på 1000 gange før. Fordi så svarer jeg på alle spørgsmål i den video der, og så sender jeg bare den video til folk, når de spørger om noget. For så får de alle svarene. Tags.
Det er også en god ting at få skrevet ned i der, fordi det er tagsene, der definerer, hvad folk finder din video igennem. Så hvis nu du har en video, hvor du spiller Voxatron, så er det jo selvfølgelig fjollet at skrive, det ved jeg ikke, how to make candles. Altså, det giver jo ikke særlig meget mening. Lad os lave den på dansk. Hvordan man laver stearin lys. Det giver da ikke skide meget mening, men man kunne sige blocks, voxels, voxatron, shooting, altså alle mulige ord, der ligesom passer ind til videoen. Og så vælger jeg en kategori. Hvis det er en spillevideo, så skal den i spil, hvor den der var der. Hvis det er en film eller animation, så skal den der underhold og så videre. I kan se det hele lige her. Altså, og grunden til, at man skal vælge den rigtige kategori, det er fordi, så kan folk nemmere finde dig. Så kan folk nemmere finde den video, der du laver. Og hvis du bare skriver noget random lort, så kan folk ikke finde din video. Eller jo, det kan de godt, men så skal de søge på mærkelige ting. Så det er åndssvagt bare at sidde og klikke hernede. Jeg ved ikke, hvad det betyder, så jeg klikker bare på hvad som helst. Nick, Aaron Carter, Two Wheels, Two Worlds, Worlds, Wilson, Folk, Simon, Kevin, whatever. Prøv her, der er jo ikke nogen, der vil sidde og søge på alt det her lort. Vel, altså, det giver jo ingen mening, det her. Lad os lige prøve at kopiere det og se, hvad vi faktisk har fået. Det her, det giver fin mening, de som jeg havde smidt ind der. Men så alt det her, shooting sport, det er det ikke. Brian Yu, jeg aner ikke, hvem fuck det er. Nick Carter, Aaron, Two Worlds, Wilson, Nick Carter, musician. Folk, Simon Well, Nicholas Cave, Simon, Brother of Jesus. Harold, Big Cannon, Justin, Harold Wilson, Kevin Soft, Clive McLean, Gale, Nix, McKnight, Gretchen Harrison. Der er jo ikke nogen, der vil fucking søge på det der. Lad være med bare sidde og spamklikke det der nede, fordi det giver ingen mening. Det der, det er bare bud. Altså, det er ikke noget, I kan bruge til en skid. Men den her video, den er ikke færdig nu, så jeg annullerer uploaden. Man kan gøre det, hvis man sætter den til at uploade. Lad os nu prøve lige, nu gør vi det lige igen. Og så siger vi, at vi har skrevet en masse sjovt her, la-di-da, og det er vældig. Så kan man faktisk godt bede den om at uploade indtil. Så kan man, nu har jeg så ikke indtil. Vi siger bare lige, at vi vil uploade den der igen. Så er den klar. Med det samme den første video er færdig med at uploade, så går den anden video i gang. Og så vil jeg annullere den der, og annullere den der. Og så går vi lige ind her, fordi nu har den garanteret oprettet de her filer. Det skulle ikke undre. Ja, se. Den siger vi handlinger. Slet. Fortsæt. Og så er den væk. Det var alt for den her gang i hvordan fungerer YouTube part 3. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Hvis I har et eller andet, I godt kunne tænke jer at vide om, hvordan man gør på YouTube, så skriv ned i kommentarerne. Jeg vil rigtig, rigtig gerne hjælpe jer med det. Og hvis I stiller spørgsmål om noget, jeg ikke kan finde ud af, så kan jeg lære det sammen med jer. Så det vil være alle tider, hvis I gider at skrive de ting, I har lidt svært ved, ned i ned i kommentarboksen. Og så tager vi lige introen en gang til, for jeg har ligesom en fornemmelse, at I godt kan lide de her introer, jeg laver. Så lad os håbe, den er lige så god. Så. Prime from Denmark, signing off. Peace. Oh, oh, oh. Oh, oh. Har du problemer med din kanal nu? Er du en stener? Er den helt gal nu? Er det lidt for svært det her med YouTube? Skal jeg vise dig, hvordan du bliver en pro dude? Hvordan gør man det? Hvad med det her synes? Hvordan det hele? Det er fucking nonsense. Er det lidt for svært det her med YouTube? Skal jeg vise dig, hvordan du bliver en pro dude? YouTube, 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 oh! YouTube, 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 oh! YouTube, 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 oh! Brian, han skal nok hjælpe dig! YouTube, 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 oh! YouTube, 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 oh! YouTube, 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 oh! Brian, han skal nok hjælpe dig med at finde vej!